Hej, jeg hedder Philip, jeg er 19 år. Jeg kan godt lide drenge med faste lår. Du dissede Donne om ham og hans far, men nu er det vores tur til at gøre dig for nar. Jeg kan en masse smokes, det er mega sick, men hvad fuck skal jeg bruge det til? Jeg tænker kun på pik. Du rappede dit hate, nu rapper vi din fate. Så her er vores fucking mental state. Når jeg kommer lagen, kan jeg intet præstere, men slikker røv på Warns Victor og flere. I Fedes fantasi er han den bedste i verden, og drømmer kun om at blive kærester med herden. I Fælles hjerne er CS vejen frem. Han vil join en god team, men vejen den er lang. For siger de har skrevet alle i prak, men i officielle wars er de det rene whack. Ames ryster fed, eller skal jeg sige Naggy? Du har banget Bose, Fred og Craggy. Du kan få min CRT-skærm her, you are. Du betaler senere, ellers kommer min far. Dit liv er en fiasko, den kæreste hedder Frank. Du tænker kun på Blazy. Hvad er min rang? Uanset hvad farve, pink eller sort. Hele Danmark ved, Phil er en lort. Vi er der! Helium.